dømmet og kun mit går væk fra det dømmet. Dømmet. Hallo sammen og velkommen til en rigtig unboxing. Er det nyt her, som jeg fik her i dag? Så ja. Jeg synes bare, vi skulle se for at købt. Så skal vi lige finde den der drejet lidt længere. Sådan at vi har lidt ekstra plads her. Og så flytter vi lige til at finde uret. Vi skal gøre det her helt rigtigt. Skal man så også lige få den helt ned. Og der. Og jeg har vist nogle nøgler eller et eller andet. Sådan der. Undskyld, jeg er ikke bestemt, men jeg er koncentreret. Nu er det helt rigtigt. Og der var åbenbart noget mere lige der. Ja, inde. Åh, den der lyd der. Er det vist til at installere den eller et eller andet? Tror jeg. Så jeg mener egentlig overhovedet gør det rigtigt. Sådan der. Og vi er helt inde. Jeg tror vist det er, at det skal forestille opladet med sådan noget stil. Men stadigvæk, that's good. Yeah.
Sådan der. Og nu har vi selv based. Oh, yes. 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 Oh, yeah. Undskyld, men altså, jeg elsker typisk bare sådan nogle headsets her, og det var sådan der. Så bare. Oh, yes. Jeg glæder mig bare til at begynde at bruge det her. Det bliver mega fedt. Og så skal jeg egentlig også bare lade den her teknik her og alt det der. Wow, det ser godt nok lækkert ud. Altså, og så har den også haft det her. G930 for the win. Jeg tror faktisk ikke, der er meget med i det her. Jeg tror bare, jeg får den studeret, og så går vi ud bagefter. Så kan det være, at jeg ikke måtte se det. Vi ses alle sammen. Hej. Velkommen tilbage, alle sammen. Okay, hvad med den nye headset på? Ja, ja. Jeg glæder mig til at opføre sammen med jer. Det bliver ikke fedt. Men jeg vil håbe, at jeg ser jer i den næste video af, hvad jeg nu lige laver.